Velkommen til chilismagning på Heden igen. En ny chilismagning, og det er fra Bilka. Og vi har, som I kan se, en gæst med. Det er Patrick, fætter Patrick. Yderst spændende. Ja. Vi tager lige og starter med. Ja. Vi skyller den lige. Den er spændende. Det var din skyld. Ja. Den er nok lidt frugtagtig, tror jeg. Den er nok frugtagtig. Jo. Er I klar? Ja. Og der skulle efter sigende være stærk. Lad os så faktisk reklame. Der står stærk ud af de 3 mulige, så det er den stærke. Er du klar? Yes. Velkommen. Så nu er det jo sjovt. Den er godt nok frugtagtig, hva'? Den er lækker. Du har sådan et billede af det. Det er nemt dårligt lige nu. En stærk Markus. Jeg kan ikke se, det er skønt. Kan vi ikke snart stoppe? Og vi siger farvel her i programmet.